Nu går vi i gang med budgetlægningen for 2025, og kommunalbestyrelsen er jo indkaldt til en masse budgetmøder, hvor vi skal finde ud af vores økonomi for næste år. Hvis vi skal starte et sted, så starter man selvfølgelig med, hvad har vi egentlig af penge i kassen? Og der kan man se at vores likviditet. Lige nu har vi en gennemsnitlig kassebeholdning på ca. 125 millioner, lidt svagt stigende, og forventer at have ca. 134 millioner, når året er gået, måske lidt mere. Men det her, det viser sådan udviklingen i vores kassebeholdning. Hvad er en god kassebeholdning? Jamen, man kan sige, hernede var vi ved at blive inviteret til kaffe ved Indrigsministeriet, for kommer man under 1000 kroner, svarende til 25 millioner, i en kommune som Hørsholm, så bliver man inviteret ind og får en diskussion omkring budgetter ved Indrigsministeriet. Der er vi jo heldigvis langt fra. Men hvad er det så, vi kommer til at snakke, når vi skal snakke udgangspunktet for budget 2025? Vi har selvfølgelig en udgiftsside, og der har jeg givet en thumbs up, og det har jeg gjort, fordi at vi har styr på vores økonomi i Hørsholm. Det vil sige, at vi har ikke nogen områder, der er ved at springe lige nu, og dermed, hvor det hele er ustyrbart. Vi har styr på, hvad er det for nogle udgifter, og hvad er det for et serviceniveau, vi har i Hørsholm, og pengene passer. Den næste, jamen, der har vi så indtægtssiden, det er, hvad får vi ind af penge? Og der har jeg sat Perfect Storm Hat, og hvorfor gør jeg det? Jamen, det er fordi, at vi har indkomstskat, vi har en grundskyldsskat, og vi har selskabsskat, og det hele, det er simpelthen blevet dårligere fra 21 til 22, det forklarer jeg lige om lidt. Fordi, hvorfor siger jeg 22? Jamen, når vi kigger på tallene, så den skat, indkomstskat, vi får i 2025, de penge, vi reelt må bruge, de er baseret på baggrund af 2022-tal, altså hvad var det, borgerne i Hørsholm har betalt i skat i 2022. Der er så en stigning på landsplan på 5,8%, så man burde have fået flere penge alle sammen ind i skat. Hov, men i Hørsholm, der er vi gået tilbage med 0,5%. Så vores skattegrundlag, udskrivningsgrundlag, er faktisk faldet med 0,5%, og det slår selvfølgelig igennem med, hvad er det for nogle indtægter, vi kan forvente. Og det giver os nogle udfordringer. Kigger man så på 2022, så var det et svært år. Det var det år, Rusland gik ind i Ukraine, vi fik inflation, der var mange udfordringer. Men det slår så også igennem på, hvad er det for nogle år, vi så ser. Og når jeg ser på tallene lige nu, så vil mange af jer, der eventuelt går ind på jeres pensionsopsparing og kigger, se, at 2023 var jo et noget bedre år end 2022. Så min forventning er faktisk, at det her det er en etårig udfordring, vi havde i 2022. Så derfor så kommer jeg også til at spille ud med, at vi skal lige tage det lidt roligt og se, hvad det er, vi kan gøre. Og dermed melder jeg ikke store sparerunder ud lige nu. Kigger vi på selskabsskatten, der har vi fået vores tal i 2025, og de var 27 millioner under det, vi budgetterede. Ja, de er mere end 100 millioner under det, vi faktisk fik sidste år. Der er udligning på det her tal, så reelt har vi kun tabt, eller ikke kun og kun, men har vi tabt 13 millioner på selskabsskatten. Kigger vi på 23-24-25, Så ser det også mere rigtigt ud. Altså virksomheden er betalt mere i skat i 23, 24 og 25. Så lad os se, om ikke også det kommer til at rette sig. Så er der grundværdierne. Hov, der er vi også bakket med 9 millioner her i 25. Det er staten, der siger, hvor mange penge kommer det til at opkræve i grundskyld. Og der mister vi 9 millioner kroner. Så alt andet lige. Det vil sige, når vi så ser på vores indtægtsside efter skat og udligning og tilskud, altså hvad er det for nogle penge, vi har at drive kommunen for her i Hørsholm, så kan man se den blå, som var det, vi troede, vi havde sidste år. Det var baseret på de indtægter, der var blevet forudsagt sidste år, og så i forhold til de gule, som er hvad er forudsigelsen nu. Det vil sige, at vi har fået nedskrevet vores disponible beløb med 67 millioner her i 2025, nedskrevet med 41 millioner i 2026 og nedskrevet med 27 millioner i 2027. Det er en udfordring. Det er også derfor, jeg har sat en sur smiley på, at det er en udfordring. Det betyder, at vi, når vi ryger til budgetforhandlingerne her, så kommer jeg til at sige, hov, skal vi ikke lige se tiden an? Skal vi skubbe nogle anlægsudgifter? Skal vi lige se på vores anlægsportefølje og se, er der noget, der kan flyttes fra næste år og længere ud i tiden? For min forventning er,
at økonomien i 2026 vil komme til at vise sig at være bedre end den forudsigelse, vi har på baggrund af 2022. Vi ved allerede nu, at 2023, der er flere borgere i Hørsholm, og vi ved også, at indtægtsgrundlaget er højere, altså at skattebetalingen har været højere. Så det er jeg egentlig meget tryg ved. Jeg glæder mig til budgetforhandlingerne og håber, at vi får alle 19 med i et budget, og vi kommer til at arbejde i hvert fald med både anlæg og så også nogle omprioriteringer, men at det ikke bliver det store massakre i år.